Drenge, I går bare ind igennem døren, ikke også? Jo, super, kom, Brind. Så går vi, Brind, kom. Ja, det var godt. Ja, tak. Ind, altså. Kom så, Brind, kom. Der kommer lige nogle trapper. Kom så, Brind, op. Og gå over med fanden. Kom, det er en. For helvede. Kom så. Hej, det er Louise. Hej, Louise. Hej, Louise. Det går helt perfekt. Men det var godt. Jeg sidder lige og læser Anders Adblad. Må jeg se her, drenge? Så det er bare over i sofaen. Ja, men jeg ser over i siden af Mikkel. Jeg går lige over i køkkenet. Går lige over i køkkenet. Så er der serveret. Bare kom op til bordet, drenge. Tak, skat. Kom du. Det var også ham. Ja. Tak med. Det går nu ordentligt. Kom med op, Lasse. Op. Kom med. Må du godt sætte os til bordet, skat? Bare sæt jer ned. Det går ordentligt. Og du spille. Jeg vil gerne lige blive en lille bøn først. Det ser lækkert ud, skat. Jeg vil gerne blive en lille bøn først. Ja. Og lad os se lidt sådan her. Jeg kan desværre ikke sige, om I gør det, men jeg vil gerne sige på ord. Kæleroulade. Roulade? Rigtigt! Tag noget drik. Hvordan? Det er fandme en klams iste, ikke? Men det er koldt, vel? Har du selv lavet det, skat? Ja. Det var godt. Er der roulade? Du er god til det, skat. Slap af, fede dyr, skat. Det var ikke roulade! Du er ikke så god. Nej! Det er roulade! Brian, du får altså ikke mit stykke, fordi jeg har ikke fået noget kage i dag. Det er det. Jeg har kun fået stor fisse. Det har jeg ikke. Jeg går lige op mere iste. Nej. Og det er ikke så. Det var fandme en god video, du lavede, mand. Med en grøn hat. Ja, det var fandme sjovt. Ja, du er god til at filme. Jeg kan godt lide dit langt hår. Lidt klæder. Men jeg har ikke langt hår. Jeg har kat på. Mere iste! Du havde langt hår i en grøn hat. Ja, jeg blev klædet sådan sidst. Nå, okay. Og der er fået lige her. Du er grim. Junior. Ja, jeg tror, jeg har min hat på den. Slap af, bro. Hvorfor gjorde du ikke det? Stop det.
Får ikke også noget min? Nej. Der er faktisk ret min også. Den ligger udskab. Ja, det har jeg også sagt før. Hvad med? Kæft, du. Undskyld. Ja. Er der ikke mere til, eller hvad? Okay. Skat, kom nu. Jeg er tørstig. Du Du er langsom i sengen. Du kræfter mig også langsom til køkken. Fucking Kevin. Er der mere iste? Kom nu med det frem, iste, din møg. Det er der med den her store smækker. Kunne Nikolaj ikke komme i dag? Nej. Nej, jeg havde tænkt mig at tage dig med, at han var blækfuld. Ja. Skal du også have noget, Bria? Ja. Bria skal også have noget iste. Ja, så kan han da godt komme med sit glas. Fuck, det lugter faktisk en glas sæbe, der skal der lidt. Nu kan jeg se. Prøv at sætte lidt. Ja. Bria. Mit glas er sådan. Har du selv lavet is til en? Ja, det har jeg. Det vil vi lave til morgen. Hvad? Så det er derfor, det smager så godt. Ja, skide så. Ja. Lækker. Men kun vores hemmelige gradienser. Ja, det var rigtigt. Skal jeg tage banankondom eller cola-kondom i dag? Jeg giver den til Bria, det er ham, der skal lede den. Nå ja. Hvad skal jeg ud af? Du vil gerne have en banankondom til den. Nej, tak. Dreng, der var der kun et stykke tilbage, og Det er til mig, det synes jeg, det er til mig, fordi det er mig, der har lavet den. Skat, du er tyk. Ja. Det er meget skærligt. Jeg er ikke så tyk. Jeg tager bare min. Ja, jeg løber ikke. Hey, jeg har købt lidt roulade mere. Ja, hvorhen, bror? Kom, skat. Men Brian, fucking skov. jeg ved godt, jeg har Skal vi ikke hente lov? men printeren, der er desværre Tror du er vegetar? Hold nu kæft.